Nå, skal jeg komme derud? Ja. Ja, jeg kommer nu. Hele vejen skal ikke gå hele vejen, du skal bare gå ud til jollen her. Ja, den vil jeg altså ikke fange. Den vil ikke købe. Alkrab. Der er lidt mere til kødgryden, til panden. Den er virkelig så godt. Ja. Det har givet godt i dag, hva' Svende? Og vi er ikke færdige. Hvor er vores bøje henne? Den står, kan jeg se bøjen? Ja, den er derhenne, tror jeg. Vi skal helt derhen til den. Så skal vi bagefter ud og kigge til rosen. Det er jeg mere skeptisk. Hold da. Det er en god fangst der, der er en mere. Der er noget, jeg skal stå over den, hva'? Ja. Ja. Der er en mere. Det var snart. Ja, det gør det alle sammen, ikke? Plus alle krav. Det er en smuk morgen, hva' Svender? Ja, det er. Stille.